Lurer du på, om han virkelig tænker på dig, selvom han ikke viser det? Det findes en rask øvelse på bare 30 sekunder, som kan give dig denne klarheden. Ved du, det er let at falde i fælden med at lede efter ydre tegn, som visninger af historier eller svar på meldinger. Men dette som oftest øger bare ventingen og usikkerheden. Sand bekræftelse spirer indenfra, fra din egen energi og hvordan du retter den. Carl Jung demonstrerede gennem sine studier, at en tanke, når den forenes med rigtig følelse, ændrer hjernekemien og vækker ubevidste reaktioner hos den andre person. Ved at praktisere 33 sekunders rutinen vil du mærke ændringer hos ham og hos dig selv, uden behov for at aktivt opsøge ham. Jeg har forberedt en 10 sekunders visualiseringsmetode for at justere din frekvens med hans. Denne syntetiske visualiseringen aktiverer hans limbiske system, slik at han spontant tænker på dig. For at forsejle denne forbindelsen vil jeg præsentere en energisk afslutning, som lover synlige resultater inden 48 timer. Kanskje du er skeptisk, men stol på de dusindvis af kvinder i dette fællesskabet, som allerede bruger denne teknikken og modtager meldinger, telefonsamtaler eller uventede gæster. Du bliver den næste. Bliv med mig til slutten, for jeg vil vejlede dig trin for trin og afsløre den vanlige fejlen, som hindrer succes i 90% af tilfældene. Hvis du er klar til at genvinde din feminine kraft og føle vidsheden om, at han tænker på dig, uden at tikke, uden at gætte, pust dybt, for din beviset begynder nå. En pludselig tanke om nogen, uden at du planlægger det, er kanskje ikke en tilfældighed. Men når du dukker op i en andens tanker uden at sige eller gøre noget, udgør dette en genuint energisk forbindelse. Og det er akkurat dette, vi vil fokusere på. Før jeg afslører 33 sekunders teknikken, er det afgørende at forstå, hvorfor den fungerer, og hvorfor dine tidligere forsøg kanskje ikke gav succes. Du har kanskje tænkt intenst på ham, visualiseret, mediteret, brugt affirmationer, men hvorfor var det ingen respons? Hvorfor dukkede det ikke op nogen tegn? Svaret ligger i din vibration, i akkurat det øjeblikket. Fra hvilken indre tilstand sendte du ud denne energien? De fleste kvinder gør en fejl her. De handler ud fra mangel, frygt eller tvivl. En energisk respons kan ikke aktiveres, når dit felt er rettet mod fravær. At ønske noget desperat er som at sige til universet, jeg har ikke dette, og det er akkurat det, som bliver forstærket. Det vi foreslår her er fundamentalt anderledes. Carl Jung diskuterede et centralt princip for dyb psykologisk manifestation. Det er ikke det ydre, som styrer dine tanker. Det er dine ophøjede tanker, som skaber en ny virkelighed. Neville Goddard supplerer, du manifesterer ikke det, du ønsker. Du manifesterer det, du er. Dette betyder at ved at fuldt ud leve i tilstanden, jeg er allerede i hans sind, og kroppen din føler dette som en fysisk virkelighed, bliver dette budskabet overført. Dit elektromagnetiske felt ændres, liksom din biokemi. Dette skaber et ekko, en resonans, som den andre personen føler. Og selv om han ikke forstår, hvorfor eller tror på det, trænger han bare at være menneskelig. Det afgørende pointet er, at dette ikke bare fungerer i teorien. Det fungerer, når kroppen din oplever det, som om det allerede har sket. Derfor er dette indholdet ikke bare for at høre, men for at føle og anvende. Vi vil aktivere 3 essentielle centre i det. Den beviste tanken, der vi definerer fokus med klarhed og intention. Hjertet, dit emotionelle center, som forstærker signalet, og den fysiske kroppen, som lagrer energien, som om den allerede var virkelighed. Når disse 3 punkterne er på linje, etableres en så stærk koherens, at din projektion slutter at være et vagt ønske og bliver et utvetydigt signal. Dette er ikke magi, det er biologi, energi og bevidsthed anvendt. Før vi starter den praktiske øvelsen, stil dig selv et ærligt spørgsmål. Er du klar til at give slip på frygten for at vide, om han tænker på dig og opdage, at han faktisk gør det?
Hvis du er klar for denne transformation og ønsker at opleve denne kraftfulde forbindelsen, læg igen en kommentar nedenfor og sig, jeg er klar. Meld dig på for at ikke gå glip af de næste trinene, og del denne kundskaben med andre kvinder, som også ønsker at føle denne visheden. Denne processen fungerer ikke gennem kontrol, men gennem aktivering af tillid og en indre viden, som ikke kræver ekstern validering, fordi du allerede føler sandheden i dig selv. Det er netop på dette punktet transformationen sker. Ofte, når en kvinde føler sig usikker, søger hun opmærksomheden til en anden person for at føle sig valgt. Denne metoden fungerer imidlertid omvendt. Ved at vælge dig selv bliver din vibration magnetisk og tiltrækker hans opmærksomhed på en uforklarlig måde. Han trænger ikke tro på processen eller være modtagelig. Det er nok, at han er et menneske. Det er afgørende at forstå, at effektiviteten ikke ligger i teorien, men i den kropslige erfaringen. Dette indholdet er ikke bare ment at blive hørt, men at blive følt og oplevet gennem handling. Vi skal vække 3 essentielle centre i dig. Det bevidste sind, der du definerer din klare intention, hjertet, dit emotionelle center, som forstærker signalet, og kroppen, som lagrer den energien, som om den var ægte. Når disse 3 pilarerne er på linje, bliver din længsel til et kraftfuldt budskab. Langt fra at være esoterisk handler dette om videnskab. Før vi præsenterer 33 sekunders øvelsen, er det grundlæggende at forberede kanalen, som denne forbindelsen vil flytte gennem. At udføre teknikken uden tilstrækkelig indre forberedelse resulterer i et svækket energifelt, spredt og overvældet af modstridende tanker. Vort mål er at opnå fuldstændig samsvar mellem det, du tænker, føler og udsender. Det findes ingen person, som aldrig har følt en andens tanke uden at have blivet fortalt det, men heller gennem en indre følelse, et pres i brystet, en følelse, som opstår uden forklaring, et ønske, som manifesterer sig uden direkte stimulering. Dette er signalet, og du har magten til at skabe det. Carl Jung forklarer, at ved at skabe et indre billede ladet med højere følelser, kommunicerer du med det kollektive ubevidste. Du sender ud et psykisk signal, og synkront tiltrækker du dig den tilpasning, som korresponderer med denne udsendelsen. Første steg er at roe ned dit bevidste sind. Find et sted, der du kan være alene i nogle minutter. Absolut stilhed er ikke nødvendig, men et miljø, som tillader dig at koble dig fra ydre støj. Om muligt udfør dette trinet ved skumring eller daggry, når energifeltet har en tendens til at være renere. Luk øjnene og ret opmærksomheden mod pusten. Formel meditation er ikke nødvendig. Bare observer luften, som kommer ind og går ud. Ikke kæmp mod tankene. Lad dem passere som skyer. Dette trinet er afgørende, da et hyperaktivt bevidst sind hindrer passagen af det energiske signalet. Husk, vi skal tænke mindre og føle dybere. Det digger mindst 1 minut til dette, før du fortsætter. I andre trin, koble dig til ønsket, fri fra bekymringer. Tænk på det ikke som nogen, du savner, eller som har fjernet sig. Visualiser denne person i nåtiden, som om de allerede er ved din side, tænker på dig, føler din tilstedeværelse. Forestil dig, selvom det bare er for nogle få sekunder, at akkurat nå husker de en scene, der har oplevet sammen. Ikke se på det som en film, men føl det internt. Hvordan ville du føle dig, hvis du vidste, at de, uden nogen åbenbar grund, stopper aktiviteterne sine for at tænke på dig? Absorber denne følelsen. Ikke stil spørgsmål ved den sandhed. Bare pust, som om det var virkelig. Denne pusten, ladet med følelser, starter den nødvendige kemiske transformationen. Kroppen skiller ikke mellem det, som er levende forestillet, og det, som faktisk sker. Derfor er dette trinet så kraftfuldt. Det begynder at generere de samme hormonelle, energiske og emotionelle effekterne, som om personen faktisk tænkte på dig. Det 3. trinet er at forberede det fysiske ankeret. Vælg en enkelt gæst, du vil bruge i hovedøvelsen. Det kan være at berøre midten af brystet med højre hånd,
og samle hænderne eller at føre fingrene til midten af panden. Gesten er vigtig, fordi den bliver dit fysiske ankerpunkt. For at denne transformation virkelig skal manifestere sig i livet dit, er det afgørende, at du anvender disse principperne. Del dine indtryk og erfaringer i kommentarfeltet. Meld dig på for at modtage mere indhold som dette, og klik på linken i beskrivelsen for at uddybe kundskaben din. Ved at udføre denne 33 sekunders øvelsen, vil kroppen din associere handlingen med signalet, du aktiverer. Dette er neurolingvistisk programmering anvendt på emotionel manifestering, brugt for at din vibration raskt skal returnere til dette koblingspunktet. Gør det nu, mens du puster med tilstedeværelse uden forventninger. Hvis du kan observere dit eget spejlbillede, ikke for at dømme dig selv, men for at genkende din indre styrke, gør det et øjeblik og noter følelsen. Denne 33 sekunders øvelsen er koblingen, du har let efter. Vi har kommet til det afgørende øjeblikket. Frem til nu har du forberedt dit sind, din krop og din energi. Du har forstået, at du ikke trænger at tikke, jage nogen eller vente på ekstern bekræftelse for det, du allerede føler. Når vil du aktivere et emotionelt signal, som er så koherent og kraftfuldt, at det vil overføres til den ønskede personen, uden at du trænger noget mere. Betingelserne for succes er enkle, men ufravigelige. I løbet af disse 33 sekunder må din tilstedeværelse være total, fri for distraktioner, frygt eller tvivl. Bare du, din intention og den valgte gæsten. Forbered denne gæsten. Det kan være at berøre midten af brystet med højre hånd, og samle hænderne eller at forsigtigt stryge midten af panden. Vælg den, du har bestemt dig for på forhånd, og hold den til stede. Den vil være din afpåbryder. Signalet kroppen din vil bruge til at lagre denne emotionelle oplevelsen og transformere den til en aktiv vibration. For den sidste forberedelsen, pust dybt. Pust ind gennem næsen, hold pusten i nogle sekunder og pust ud gennem munden. Gentag processen 2 gange til og kend, at sindet dit roer se, og kroppen din bliver mere modtagelig. Vi starter nu den første fasen, det nøjagtige øjeblikket, da personen tænker på dig. Med lukkede øjne visualiser scenen. Personen er hjemme på job på et vanligt sted. Pludselig, uden nogen åbenbar grund, dukker et billede af dig op i tankene deres. Det er ikke noget, de leder efter eller bestemmer sig for. Du dukker ret og slet op i deres minde, i deres energi. I det øjeblikket tager de en pause. De ved ikke hvorfor, men du er der. Kanskje de husker stemmen din, lugter parfumen din, eller bare mærker din tilstedeværelse uden at sige noget. Dette sker, fordi du aktiverer signalet i dette nøjagtige øjeblikket. Mens du opretholder dette billede, udfører gæsten din med myghed og intention. Denne gæsten er ankeret for det, du projicerer. Mens du gør det, kend, ikke forestil dig. Kend i kroppen din følelsen af at vide, at nogen tænker på dig. Hvordan puster brystet dit? Hvad er positionen til skuldrene dine? Hvordan vibrerer huden din? Tillad kroppen din at blive kanalen for denne vidsheden. I den andre fasen, den hævede følelsen, ligger hemmeligheden. For at dette billede skal fæste sig i dit energifelt, koble det til en højere følelse, egenkærlighed, taknemmelighed, fred, vished og ikke frygt eller afhængighed. Sig til dig selv, lavt eller højt. De tænker på mig, de mindes mig, jeg er i deres sind uden at blive bedt om det, og jeg ved det, fordi jeg føler det. Læg mærke til, hvordan denne påstanden ikke er et ønske, men et faktum. Forbliv i denne tilstanden et kort øjeblik, pust, udfør gæsten, kend efter. Du kan tælle mentalt, hvis du ønsker det, eller bare opretholde tilstedeværelsen. Kroppen din vil vide det, dit felt vil sende det, dit underbeviste sind vil lære det. Vi har kommet til den tredje fasen, den energiske afslutningen. Slip nu billedet varsomt, ikke med tristhed, men med taknemmelighed, som en, som afslutter en samtale og ved, at de blev hørt. Tag et sidste pust. Slip gæsten og sig afslutningsfrasen. Måtte mit signal blive sendt, dit det skal modtages. Måtte svaret komme, uden at jeg leder efter det. Jeg er åben for signalet, klar for spejlet. Åbne øjnene. Energien er aktiveret.
Vi har fuldført denne kraftfulde processen. Lad nå energien manifestere sig uden spørgsmål. Bevar nærværet og tilliden. Hvis du ønsker at fordybe denne forbindelsen og udforske flere manifestationsteknikker, abonner på kanalen, kommenter dine erfaringer og del denne kundskaben med andre, som også ønsker at transformere sine realiteter. Hold dig modtagelig. Indikationerne vil dukke op i løbet af de næste timer. Vær opmærksom på en uventet melding, en overraskende reaktion, en levende drøm om denne person, en tilfældighed, som nævner hende, eller en stærk intuition uden nogen åbenbar forklaring. Dette vil være dine signaler, ikke fordi han vil sende dem, men fordi du selv har aktiveret dem internt. Du har opnået noget, som mange kvinder nøler med at gøre. I stedet for at søge andres opmærksomhed, har du hævdet din indre kraft for at føle dig set, ønsket og husket indenfra og ud. Dette er bare begyndelsen. Du kan gentage denne øvelsen, når du føler behov for gentilkobling, men gør det ud fra bevidsthed, ikke mangel. Husk, du gjorde ikke dette for, at han skal elske dig. Du gjorde det, fordi du allerede elsker dig selv. Og når en kvinde udstråler denne vibration, mærker han det. Du gjorde det. Du aktiverede dit felt, skabte signalet. Kroppen din følte det, sindet dit støttede det, og energien din sendte det ud. Et af de mest afgørende trinene, hvordan du opfører dig efter øvelsen for at resultatet skal manifestere, se uden hindringer. De fleste bukker under for frygt efter en slik praksis og spørger, når han vil skrive, eller om det virkelig fungerede. Disse spørgsmålene, uanset hvor naturlige de er, afbryder vibrationen, du netop har bygget op. Det er som at plante et frø og grave det op minutter senere for at se, om det har vokst. Den første beviste handlingen er stilhed. Det er naturligt, at efter en intens øvelse opstår en følelse af lettelse, efterfulgt af en indre stemme, som spørger, hvad nå, når vil noget ske, hvad om det ikke fungerede. Denne stemme, uanset hvor ufarlig den virker, er destruktiv for frekvensen, du netop har etableret. Det handler ikke om at være positiv hele tiden, men om at forhindre, at denne mentale vibration fører dig tilbage til mangel, følelsen af, det har ikke kommet endnu, eller kanskje det ikke kommer. Derfor er den første beviste handlingen efter øvelsen beslutningen om stilhed. Ikke forklare, hvad du gjorde, ikke analyser, ikke del. Hold alt ind i dig som et frø, som er lagt i jorden. Stilhed er i sig selv en form for magnetisme. Det findes 3 enkle værktøj, du kan bruge i de kommende timer og dagene. De erstatter ikke øvelsen eller er en repetition, men holder den i live uden anstrengelse. Først, gæsten for tilflugt. Forankre dig selv uden visualisering. Brug samme gæst, som du aktiverede under øvelsen, som at berøre brystet eller midten af panden. Gør det til tilfældige tidspunkter på dagen, uden at visualisere noget specifikt, uden at tænke på ham, bare som en fysisk påmindelse om, at du allerede er koblet til. Denne gæsten aktiverer ikke energien, den bekræfter den. Praktiser den, når du mærker, at tankene dine vandrer. For det andre, den neutrale tanken, det er allerede sendt. I stedet for at gentage påstander, som han tænker på mig, som kroppen kan afvise, hvis de ikke virker sande, brug denne sætningen. Signalet er allerede sendt. Nå virker energien. Denne tankeformen er neutral, rolig og fri for angst og holder kanalen åben uden pres. For det tredje, pusten for åbning i 30 sekunder. En gang om dagen læg hånden på midten af brystet og tag 3 bevidste pust, på samme måde som du gjorde før øvelsen. Ikke bed om noget, ikke føl mangel. Bare åbne op kroppen din for det, som måtte komme. Det er en måde at sige, jeg er tilgængelig, uden hastværk. Det du ikke bør gøre i denne fasen er like vigtigt som det du bør gøre. Akkurat som det du gør, blokerer det du bevidst, undgår også den energiske forbindelsen. Først, og gentage øvelsen tvangsmæssigt. Det er ingen grund til at gøre det flere gange om dagen. Dette skaber emotionel mætning og viser mistillid. Gør det bare, hvis kroppen din tydeligt beder om det, ikke som en metode for kontrol. For det andre,
og konstant lede efter bevis, og følge med på hver eneste historie, hvert indlæg og vente hvert minut af dagen på en reaktion, åbner dørene for frustration. Dette er ikke modtagelighed, det er emotionel overvågning. Husk, det som kommer, når du er distraheret, men i fred. Hvis dette indholdet resonerede med dig og vækkede noget i dig, inviterer vi dig til at fordybe dig i denne rejsen med selvforbindelse. Del din erfaring i kommentarfeltet. Fortæl os, hvordan du følte dig, da du praktiserede stilhed, og hvilke tegn du lader mærke til. Hvis denne øvelsen gav dig klarhed og styrke, vurder at abonnere på kanalen for mere indhold, som fejrer kvindekraft og selvstændighed. Og for at dette budskabet skal nå andre kvinder, som ønsker at genoprette kontakten med sig selv, del denne teksten med nogen, du ved vil have nytte af den. Din deltagelse er afgørende for, at vi skal skabe et fællesskab for gensidig støtte og styrking. Det tredje trinet er kommunikationen af det, du har opnået. Selvom det kan virke ufarligt, kan energien, du har kultiveret, forsvinde, hvis den deles, før den har konsolideret sig. Denne processen er dyb og personlig. Din essens resonerer stærkere end ord. Bevar denne vibration med roen til den, som allerede har opnået. Den virkelige transformation ligger der. Det handler ikke om at gentage et mantra for at få et resultat, men om at leve, som om det, du ønsker, allerede er en realitet. Dette betyder ikke at lade som eller spille skuespil. Det betyder, at noget i dig pulserer anderledes i din gange, i din klædstil, i din tankegang. Du venter ikke på tegn, du er klar til at modtage dem. Du søger ikke opmærksomhed, du udstråler nærvær, du tviler ikke, du husker. Fortsæt at leve hverdagen din uden angst, uden at ændre rutinen din. Og hvis tanken på ham dukker op, bare smil og sig stille. Selvfølgelig, for han tænker også på mig. Gå videre med selvtilliden til den, som allerede ved, til den, som allerede har aktiveret denne virkeligheden. Når indser du, at du ikke længere trænger at søge ekstern validering, når den ægte ændringen allerede har sket i dit indre. Forbindelsen, du har etableret, afhænger ikke af hans reaktion, heller ikke af en melding eller en synlig gest. Den opretholdes af din evne til at forblive i denne stille, mægtige og rolige visheden. Når en kvinde genopretter kontakten med sin egen styrke, bliver hendes energi uimodståelig. Ikke på grund af det, hun siger eller gør, men på grund af måden, hendes aura berører den andre på en måde, han ikke kan forklare. Hvis du har kommet så langt, var det ikke tilfældigt. Det er fordi en del af dig allerede er forberedt på at opleve denne følelsen igen. Det er roen, som følger længselen, klarheden eller usikkerheden, den rolige ilden af at vide, at du bliver husket uden at måtte kræve det. Tillad det at ske, men ikke af resignation. Lad det gå med absolut tillid til, at vibrationen din allerede er i bevægelse. Du kontrollerer ikke denne strømmen, du inspirerer den. Du vækker den fra stilheden. Hvis dette budskabet resonerede med dig, og du tror, at nogen andre trænger at genopdage denne indre styrken, del denne kundskaben. Gør det ikke som et løfte, men som en invitation til selvudforskning.